Fik du ikke nok at ydmyge mig i skolen? Det var netop derfor, jeg ville hjælpe dig. Så det var med lidenhed. Skrid. Du kyssede mig. Nej, jeg kyssede El Hassan. Jeg er El Hassan. Du nar. Lad være. Skrid. Lad være. Ida. Hey, har han gjort dig noget? Har han voldtaget dig? Han har tvunget dig til noget. Nej, det er fint. Ida, find noget, vi kan binde ham med. Ja. Jeg ved ikke, hvad man gør der, hvor du kommer fra, men her der opfører vi os ordentligt over for folk, dog. Den her? Ja, den kan jeg ikke bruge til noget. Tag flaglinen. Jeg er dansker for helvede. Ved du hvad, det er ikke noget, man bliver, du. Det er noget, man er. Ida, vi har gået klasse sammen. Ja, du rører ud, mand. Helt ud. Pas på. Jeg gjorde det, fordi jeg elsker dig. Fordi jeg elsker dig. Løft armen. Hey. Lad ham bare være. El Hassan? Eller Lars? Hvad var det, du sagde til mig lige før? Jeg sagde bare... Lars! Ja, så løber han sgu ingen vejen. Du skal nok klare den, Lars. Lars? Lars, der er noget, jeg skal sige til dig. Jeg elsker. Vi mister ham. Jeg elsker dig. Han er tilbage. Nå, du er vågen. Der er telefon til dig. Skål. Ja, Nå, hvad så, mester? jeg har lidt ondt i hovedet. Har du hørt, hvad der er sket? Jeg har fået min kobberplade nede på Havfruen. Nå, tillykke. Og ved du hvad, Niels, han er blevet slået ned af 8 indvandrere. Nå. De kom bare ind og gennemtævede ham med den lille havfrue. Jamen, der er vist ikke stjålet noget. Ja, må ikke han selv var ude om det. Jeg skulle hilse dig fra Omid. Jeg bliver sgu nødt til at smutte, Pelle. Der er stuegang. Hej. Hey. Hey. De er fra haven. Tak. Den rigtige El Hassan er ellers dukket op over på skolen. Nå. Men ser han lige så godt ud som mig? Den taler bedre dansk. Jeg blev egentlig ret glad for dig, da du var El Hassan. Eller du lignede slet ikke dig selv. Skal jeg så ikke bare blive ved med det? Jeg synes bare, du skal være dig selv. Eller, altså sådan som du var, da du var El Hassan. Ja. Jeg tror lige, jeg er manden, du har brug for. Au. Går du ondt? Nej, det er ikke noget. Det er ikke så slemt.